Jeg føltes det i morgen, så tænkte jeg, at jeg skulle have en fødselsgave til mig selv. Nu er det min tur til lige at få en lille godte med hjem. Vi er her i dag, fordi vi skulle købe en gave til min kusine. Vi har købt nogle øreringe med en måne og en stjerne. Jeg valgte at komme ind i Karat, fordi jeg har tit været forbi forskellige karatbutikker, og jeg synes, de har et meget spændende og interessant udvalg, og jeg synes, der er god service herinde. Vi køber faktisk ofte smykker hos Karat. Vi så, at der var nogle fede ure, da vi gik forbi, og så måtte vi lige kigge. Der er valgt nogle produkter, som butikken også selv kan stå indenfor. Det mærker man også på sælgerne, som står her og giver service. Og det er jeg rigtig glad for. Det gør sådan, at jeg har lyst til at komme igen. Det er faktisk rigtig dejligt. Jeg har købt et par øreringe engang. Jeg har også købt en ring til min fars kone. Og den går hun faktisk med dagligt. Det er så dejligt at blive imødekommet og få de råd, som man egentlig ikke nødvendigvis spørger efter, uden at det bliver pressende og uden at få sådan en pris skjult for sig i virkeligheden og presset ned i halsen. Spørgsmålet, jeg kom med, de blev besvaret på fin vis, og ja, det var, jeg fik de svar, jeg skulle bruge. Jeg vil klart anbefale butikken til venner og bekendte. Det er dejligt med den service, der er her. Det er ikke sidste gang, jeg køber noget her hos Karat. Det er det ikke. Sikkert ikke sidste gang, I ser os herinde.